En anden måde at bruge billedimporten er ved at bruge tegninger, man har lavet i hånden. Her har vi et eksempel på en tegning, jeg er i gang med. I sin rå form, der er der bare tale om en håndtegning. Jeg har oven i købet ikke scannet den ind. Jeg har faktisk bare taget et billede med min mobiltelefon, overført den via Dropbox og så lagt den ind. Men når man arbejder på den her måde, som jeg gør, kan man via lag pludselig vække ens tegninger til live på en fuldstændig ny måde. Jeg anser ikke mig selv for at være den bedste tegner på jordkloden. Jeg ved, at en af mine begrænsninger ligger i præcision i håndtegning. Så derfor har det her hjulpet mig rigtig meget til at forbedre alle mine kunstværker, hvis vi skal kalde dem det. Men netop muligheden for at gå ind og importere billeder gør, at du frit kan ændre meget nemt, farvelægge, ja, hvad som helst. Og har du brug for, igen, et form for reference, der kan for eksempel være nogle farver, du ønsker at arbejde med, kan du altid have den mulighed stående ved siden af. Nu bruger jeg lige et billede af mig selv igen. Det er jo altid meget nærliggende. To fingre på. Og så kan man gøre den rundt og gøre den større eller mindre. Her vil jeg lige vise muligheden for at bruge referencefarver. Simpelthen ved at gå ind og vælge nuancer, som jeg så kan overføre til min tegning. Det er en utrolig smart mulighed. Det er også muligt at have mange flere referencebilleder inde på en gang, men da vi har med en lille skærm at gøre, så er der jo også grænser for, hvor mange man vil have inde. Til gengæld så er det jo rigtig dejligt, at man kan gøre dem bittesmå. Og hvis man er lidt træt af at kigge på den, så kan man jo altid lige slå den fra igen. Det er en rigtig god mulighed for at skabe nogle helt andre typer kunstværker. Og min kagedronning her får jo tydeligvis meget mere liv af at være blevet digitalt behandlet. Det er også en måde for børnene at lære, hvordan de arbejder både med det fysiske tegneredskab og det digitale. Det er virkelig værd at prøve sig frem.